Hej og velkommen til vores guideskole nede på Costa del Sol, som altså er en af de mest populære feriedestinationer sammen med vores andre lokationer, Mallorca og Thailand, som du kan høre meget mere om i en af de andre videoer. Costa del Sol, det er altså en af vores mellemskoler. Det vil sige, at du stadig har den her tætte kontakt, der kommer hinanden tæt ved skolen, men stadig har det her store fællesskab nede på skolen. Skolen den finder altså sted i januar og februar. Costa del Sol er også bedre kendt som solkysten og har faktisk op til 320 solskinsdage om året, hvilket også er noget af det, der kommer til at være med til at skabe rammerne om dit guideskoleophold. Undervisningen er altså ikke, som man kender det hjemmefra. Vi underviser i alt fra teori til praktisk til gruppearbejde og cases, så du kan prøve nogle af de ting, du kommer til at stå med nede på en station, inden du skal derud og mærke det på egen krop. Men en guideskole er altså ikke kun for dig, der gerne vil være guide, for det er meget mere end det. Det er en oplevelse uden lige med et kæmpe fællesskab og venner og minder for livet. Og du står ikke alene om at finde et job bagefter, for vi har nemlig jobgaranti. Og rejseselskaberne de kommer til at præsentere sig selv nede på guideskolen, og så har du altså allerede mulighed for at få en jobsamtale nede på guideskolen, enten fysisk eller online. Vi er Skandinaviens største guideskole og uddanner altså over 360 elever om året. Det vil sige, at vi også samarbejder med nogle af de største rejseselskaber i branchen. Vil du være ungdomsguide, vil du være skiguide, charterguide, sport- og fitnessguide, animationsguide eller måske børneguide, så har vi altså noget lige for dig. Jeg håber, at vi kommer til at se dig nede på en af guideskolerne til dit livs oplevelse.